kunden ankommer, så er du klar for en bakke, og den består af desinfektion, forskellige nåle, kanylebøtte, vatrondeller og handsker. Sørg for, at din kunde ligger behageligt og eventuelt har et tæppe over sig. Har kunden makeup på, så vil jeg råde dig til at rense tag. Men jeg vil også råde dig til, at når du booker aftalen, at du så lige gør kunden opmærksom på, at de skal komme uden makeup. Virker kunden stresset, har brug for noget afspænding, så start med at bruge punktet GV20 for at få kunden til at slappe af maksimalt. Du kan også her benytte teknikken med at sætte nåle i hænder og fødder, og på den måde optimere din behandling. Derefter så sætter du nålen i, hvor der er behov for det. Når kunden ligger ned, så kan det godt nogle gange være lidt svært at så se de rynker og sådan noget, fordi alt det bare ryger nedad. Så derfor kan du bede kunden om at smile eller lave noget mimik, så du kan se, hvor det eventuelt danner sig nogle folder. Nålene de skal sidde i 20 minutter under behandlingen. Er det første gang, så skal kunden bare ligge og slappe af i de 20 minutter. Anden gang og de efterfølgende gange, så kan du godt stimulere på nålene. Og det kan du gøre på de forskellige måder. Enten at lave en rotation, eller at tappe på dem, eller transaktionen, hvor du tager den lidt ud og ind. Jeg råder dig til at bruge rotation og tapping. Det er det allerbedste inden for kosmetisk akupunktur. Jeg bruger tapping, når det er svært at komme til at rotere med nålen. Så kan man altid lige komme til at tappe den lidt på nålehåndtagets spids. Når de 20 minutter er gået, så tager man nålene ud. Der kan være nogle enkle nåle, som er faldet ud. Og det kan skyldes enten, at de ikke sidder ordentligt fast, eller at området det simpelthen er blevet mættet, og det naturligt er blevet presset ud. Husk altid at få alle nålene med ud, så kunden ikke går ud fra med nålen siddende et eller andet sted. Hvis det bløder, når du tager nålen ud, så kan du med en vatrondel bare lige presse lidt på området. Bagefter så lader du kunden rejse sig langsomt op. De kan godt nogle gange opleve lidt svimmelhed, og det vil også være en god idé lige at tilbyde dem et glas vand eller lidt snack. Det kan være i form af mandler eller rosiner eller hvad du nu har. Hvis det er den første behandling, så er jeg rådet dig til lige at opsummere de bivirkninger, som kunden eventuelt kan få efterfølgende. Og husk, at nålene de faktisk godt kan arbejde videre op til 24-48 timer efter behandlingen. Og så er det også, du skal huske at få taget et efterbillede, inden kunden smutter. Har man uddannelse som kosmetolog eller hudterapeut, så kan du med stor fordel inkorporere en kosmetisk akupunktur med en klassisk ansigtsbehandling.